Halløjsa alle sammen. I dag vil vi vise jer, hvordan I får en meget blødere hud og en meget sundere hud. Tingene I skal bruge til det, det er sådan noget citron noget. Og sukker. Så godt som sådan tørt det her. Hvor er det hjemme igen? Det ved jeg ikke, det er spistid. Og så vatrundeller. Man starter med at tage citronen og get den her sådan en OK brød. Sådan her, cirka. Ja, 100. Ja, jeg skal lige fjerne det. Okay. Kan du få nu af det? Okay. Sådan gennemblødt. Gør det igen. Og så ja, det er fint. Jeg det kan der. ikke finde ud af det. Så tager man en teske sukker. Og putter det op på sådan her. Værsgo. Sådan her. Sukkeret op på. Så tager vi lidt citron op på sukkeret. Ikke særlig meget, bare lige sådan, så sukkeren bliver gennemblødt. Og så tørrer man sukkeren sådan lidt ud over det hele. På sådan hele vatrundellen. For nu er det sådan ret klistret. Hvis I kan mærke det. I hvert fald. Godt så. Og så begynder I lige så stille. Vi tager lige den her under, så vi ikke spilder på bordet. Sådan der. Du skal gøre det ind over det her. Og så begynder vi bare at køre det rundt i hovedet. Sukkeren gør sådan, så det kommer sådan, så det åbner sig. Der fik de øjnene. Au. Ja, det var ikke smart. Og lad være med at få Det det i skal man øjnene. passe på med, det kan jeg sige. Bare køre det rundt i hele hovedet. Så. Kan man godt se det? Jeg begynder at reagere, hva'? Jeg kan mærke det. Det sviger min pande. Det er faktisk... Er du sikker på, at det virker? 100. Nu lad være med at sige det. Okay. Det skulle være, at du gør det hver eneste dag. Det sviger lige i mine bumser. Nej, nu bumser sviger ikke. Jeg bruger det her hver dag, så det skulle I tage at gøre. Det kan jeg godt sige, at så det er derfor ikke min hud er ren, som ikke nogen barnumse. Sådan en lille blød barnumse. Er det stop, eller er det pause, det der? Og vi har faktisk en bums her. Det kan godt mærke. Kan du godt mærke det? Ja. Har I det? Jo. Det kan godt mærke. Kan du godt mærke det? Er det pause, eller Nej, det tror jeg ikke. kan man ikke se på pause? Nej, det kan man ikke. Hvorfor skal det? Ja, vi skal ud og vaske det af jo. Fuck. Nå. Men så går man i hvert fald... det er helt Nu gør det også sådan her. På den her. Så er det sådan ansigtsmælsagtigt. her. Ja. Men så går man i hvert fald ud og vaske det af. Og så ens hud, det føles rigtig dejligt. Du skal bare lade det hænge på i 5 minutter eller sådan noget. Altså hvis du får det ind i munden, så smager det bare godt. Det er fint nok jo. Men Og så får det øjne sviger det. Det skal man ikke gøre. Ja. Så må I fortsætte en god dag. Ja, og så, kom den. så skal I bare huske, man kan gøre det hver dag, man kan gøre det hver tredje dag, eller hver anden dag. Flere gange om dagen, men kan Nej, fordi det er usundt. Det er usundt for huden, hvis I gør det flere gange om dagen. heller ikke morgen og aften. Nej. Nå. Nå. Og så når I har vasket det af, så skal I lige dubbe det sådan, men det skal stadigvæk være fugtigt, og så skal I bare tage noget creme i hovedet. Så bliver det rigtig dejligt. Jeg føler jeg som en ren barnenums bagefter. En blød barnumse. Også det. I må have en fortsat god dag. Farvel. Jeg kan se din hånd.